Hvad er det så på nu? 80 igen, eller hvad? Det er 380. Hvad siger du? 380? Ja, 300 mm og 80 watt. Okay, det var ligesom det første, vi lavede. Okay. Og så med den lavere densitet for det. Så der er et scan per 10 mm. Eller et scanner en 10 mm højt. Det gør også, at det går meget hurtigere at få scannet. Det er cirka en tredjedel af antallet af scans.